Hej YouTube, velkommen til. I dag vil vi så med at få Sony Vegas Pro 12 gratis i fuld version. Jeg kan lige starte med at sige, først downloade i prøveversionen, og så downloade i de crackede filer. I sætter prøveversionen først. English. Acceptere. Eller agree. Lav et disk skrivebordsikon af den fil installeret lige nu. Så den står det. Tager noget tid. Desværre. Vente. Og hvis den siger, der er virus i, så kan jeg så sige, at det ikke er rigtigt. Der er ikke virus i den. Okay. Finish. Og så skal jeg faktisk ikke bruge den her længere. Så har jeg de her to filer. Så åbner I de crackede filer. Lægger den exe-fil, der vil være inde i patchen. Den lægger ud på skriveren. Lukker WinRAR-filen ned igen. Map. Så har I de her to. Så åbner I så, eller højreklikker på den I har installeret, og ikke det crackede. Det er ikke den crackede version. Den lige har installeret. I højreklikker på den. Trykker Open filplacering eller Open file location. Det er jo den tredje øverste. Trykker jeg der. Så kommer der en masse filer her nu. Så tager jeg så den crackede version. Og prøver lige at se, om jeg kan gøre noget. Den ligger i her. Skal jeg se, så får den ikke røg ind endnu. Og flere stat, fordi jeg har allerede haft den en gang. Så åbner den. Skruer ned. Okay, jeg tjekker lige med filer. Godt. Lukker ned igen. Og den første og anden, måske også tredje gang, kører den som administrator. Ja. Og her har vi så Sony Vegas Pro 12. Cradle. Tak fordi I så med. Og jeg kan lige prøve at lade den åbne, så jeg lige kan se, at det virker. Jeg tager en tid lige nu, jeg tror, fordi jeg sidder og optager. Her har vi Vegas Pro 12. Cracked. Igen. Tak fordi I så med. Ja. Hvis I YouTube helst subscribe mig, så vil jeg meget gerne lave flere tutorials, og måske også reactions, som der på min kanal. Ja, vi ses.